Sæson 2021, vi er i gang. Bøgen er sprunget ud. Hvad kan man ønske os? Alt er grønt, og vi får en fantastisk sæson. Lad os lige smule ind og kigge. Tjenerne, de er ved at klæde om ved jer. De har gået og dækket op hele eftermiddagen. Og hvor heldige kan vi være fra dag 1 fuld hus. Det er bare så dejligt. Samsø er en fantastisk ø. Ballen Badehotel ligger lige midt i det hele. Kom med i køkkenet, så kigger vi på det. Ah, vi kunne jo lige kigge ind i restauranten. Se, det hele er legnet op. Alle bordene er besat. Alt er fyldt, så der er optaget for dag 1. Hvor er vi heldige. Som vi kan se, så er allerede vores kolde kok Gry 100 i gang. Hvad laver du der? Jamen, det er lidt rødmørbar. Så er det blancheret grønne smør, så fra Samsø. Og så kommer der en hollandaise sauce til, og så frisk snittet purløg ud fra haven. Der skal ikke være ventetid. Folk har god tid, men de skal hygge sig. De skal vide, at vi er med, og vi er på. Så man må sige, 2021 bliver stort, og vi er i gang. På Pallen Badehotel, der gør vi alt for gæster her på Samsø.